også adskille det i 2 luftarter. Vand består af brint, hydrogen og af ilt. Og hvis man spændte det ved hjælp af en elektrisk strøm, det var den gøre en solfang, så havde man mulighed for, at man kunne lave så det, som er nødvendigt for, at vi kan være der, både vand og ilt, faktisk er noget, som er muligt teknisk. Yes. Værsgo. Det er sort. Ja. Simone har ødelagt. Du har også prøvet at klikke den. Upsi. Prøv at fikse det. Ja. Gerne. Er det muligt, I kunne gå over til den anden side, hvis det er problemer for? Ja, du skal være her ved tastaturet. Ja. Måske kunne du lige gå bagved, så jeg kan sætte lidt på den. Ja, nej, jeg tænker, du kunne gå her. Prøv at se, om du kan være heroppe med tastaturet. Så jeg ikke kan sætte lidt. Ja. Fint, det er rigtig godt. Solen er faktisk solen er findes det mindste biler af hurtighed på jorden. Solen er omkring 4,57 milliarder år gammel. Temperaturen i solen er ca. 5.500 grader. Og inderst er der 15 millioner grader. Solen er mellemstørste i forhold til andre stjerner. Solen ser organisk og langkæd og rød ud, men den er faktisk helt hvid. Hvis solen gik ud nu, ville det først kunne ses i millioner af år. Solens diameter er omkring 109 gange så stor som jorden. I Nordamerika er solen tættere på om vinteren end om sommeren. Er den også i Danmark? Nope. Det har noget at gøre med, om man er på den nordlige halvkugle eller den meget slutter. Kom nu bare videre. Det er hele jorden. At der er den tættere på om vinteren end den er om sommeren. Ja. Prøv lige at vende tilbage. Lige en kommentar til en af de gode ting, jeg fandt ud. Der står, at solen er kilden til den mest energi, der er til rådighed på jorden. Jeg sad lige og tænkte på, at jeg kan faktisk ikke komme i tanke over et eneste eksempel, hvor solen ikke er kilden til den energi, der er på jorden. Det kan jeg godt. Du tænker måske, jamen vi kan for eksempel få strøm af vores stikkontakter fra et elværk. Ja, det er jo også drevet af solen. De fleste elværker, de kører på enten kul eller olie, og det er faktisk også energi, som er opbygget af solen. Og hvis man så siger vindenergi, Sjov så motor. er den energi, der er i vores vinde, det er faktisk også noget, som er et resultat af Videre. solens opvarmning af atmosfæren. Ja, så er der en forbi pludselig. Videre. Kom on, let's go. Kom så. Shit. Meteoritter. Ja. Eller meteorstød. Ja. Er det så hårdt, at den ofte går i stykker, og man ser så en regn af støv.
Sure. Skytter eller meteorsten vil give oplysninger om ret mange verden. Meteorster eller meteorsten Ej, lad være. kan lave kæmpe Radar. der hvor de rammer jorden. Meteor er et stjernskud, ligesom er en planet en Venus eller Venus. Det er sådan et ord for stjerneskud. Er på størrelse med et sandsur. Der er omkring 5 forskellige typer af meteorer. Jern, Kondritter. Som det, hvad der er i det sidste. Og kul, det er jo sådan nok kulstof, der er der. Men kondritter, det ved jeg ikke, hvad det er. De andre, det siger sig selv efter navn. Er der nogen af jer, som husker, at I har hørt om sådan et meteor nedslag? Sådan i det sidste års tid. Er der nogen af jer andre, der har hørt? Om hvad? Om meteorer, som kom ind i atmosfæren? Ja, Rusland. Nemlig rigtigt. Der var en det tror jeg godt. Okay, ja. Altså, Ja, det gjorde den i hvert fald i det område, fordi det var sådan, så der var mere end 2.000 mennesker, der blev såret af det. Ikke af selve metoden, men de trykte med. det er ødelagt vinduer. De ødelagde vinduer, så hvis jeg nu husker rigtigt, så var det et eller andet. 10 skal folk i her i Jeg tror, det var 200.000 så var der bare sådan helt 200.000 kvadratmeter vinduer, som de blev Nikolaj. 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 Er der store metoder, som har ramt her? Ja. Eller, det kommer måske i noget. Ja. Det tror jeg ikke. Kør I bare videre. Farven på en stjerne afhænger af deres temperatur. Ja. En stjerne er en glødende kugle af plasma. Stjerner